T.C. Rooney, tre år mere i FC København. Hvad er baggrunden for, at det lykkedes at nå til enighed? Nå ja, altså det har været en, en, en længere proces, øh, men vi har fundet noget nu, hvor at, øh, vi fra vores side synes, det er fornuftigt og øh, fair, og det øh, synes de også øh, fra, fra Rooney og familiens side, og de øh, folk, han har omkring sig. Så øh, Nu skal vi også øh, lande der, og nu skal det lukkes, øh, så han kan fokusere på det, øh, han elsker allermest, og det er at spille, spille fodbold. Øh, og så... Øh, ved jeg, at han også har en, en træner, som uh, sætter stor pris på ham, og uh, omvendt, uh, og, uh, som har en stor tro på ham som spiller. Så uh, på den måde så er det vigtigt at få sat et uh, punktum for, for det forløb, der har været, og så uh, komme videre og snakke fodbold. Vi kender jo selvfølgelig alt om hans potentiale. Hvad ser du, uh, han kan bidrage med de kommende år? Nå, jamen, altså, det er klart, at han har jo et, uh, et rigtig godt talent, ligesom mange af, af vores andre unge har. Uh, men det er jo klart, at så tidligt uh, i hans karriere allerede kunne have den impact på spillet, som han har han har, når han spiller, og han bidrager for os. Jamen så så håber vi da, at han kan tage yderligere og lægge nogle procenter på hans hans performance, som som tiden går. Hvad betyder det for opbygningen af det her hold, han bliver her i de kommende år? Jamen altså, vi er jo godt i gang og, og hvad hedder det? Han er, han er en del af det, og, og nu nu er vi sikkert. hans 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 underskrift for de næste øh, tre år, det er klart, at øh, i den forbindelse så, øh, så er det lidt at arbejde også på det lidt længere sigte, og, og det commitment, der går begge veje nu, det er, det er vigtigt, øh, når man øh, snakker så unge spillere og meget snak frem og tilbage, mange skriver osv. Hvad betyder det, er det ligesom at det er ret og tegn, ikke I kan komme videre? Nå, masser, vi har brugt rigtig mange timer på det her, og det er også fair nok, at man vil være sikker i sin sag, og der, omvendt så er der også nogle, nogle, principper og nogle holdninger til fra, vores side, og derfor har det, har det taget sin tid. Der har også været et trænerskift undervejs og sådan nogle ting, som har gjort, at vi har holdt nogle pauser osv. Så, øh, ej, det er godt, det, er, det er vigtigt. Nu, nu kigger vi fremad.